I serien med kunstnerportrætter skal I denne gang møde Søren Bredal Rasmussen. Søren er en kompromisløs kunstner og insisterer på konstant at forny og bryde nye grænser med sin kunst. Vi skal følge ham under tilblivelsen af et eksistentielt værk om livets opståen. Desuden besøger vi ham på en udstilling af 3D-printede skulpturer og får indblik i psykologien af kunstnerens ikke altid endeligt definerede virkelighed. Jeg hedder Søren Bredal Rasmussen. Jeg er født i 1955 i Aarhus. Alle de elementer, der skal være i det billede, som jeg gerne vil skabe, i det der miljø, som jeg gerne vil skabe, at de er i billedet nu, de er lagt på pladen, og man kan også høre motoren, de jamrer en lille smule. Fordi der er selvfølgelig meget vægt nu. Vand og sten og jord og så videre. Men det er placeret, det er til stede. Men det der så gik op for mig, der skulle være et vist tryk i kassen, der skulle være en vis tykkelse af vand. Altså at vandsøjletrykket skulle være en vis tykkelse, for at det kom ud, og så stoppede det på et tidspunkt. Og sige, what the fuck is happening? Det var mig, der har haft fysikken. Jo, men det har jeg da glemt alt. Men jeg prøvede at indfryse noget grus sidste gang, og det synes jeg, det er skide flot, når det tør op. Ja. Når det begynder at, sådan, at man ser sten mere og mere, ikke, og sådan noget, begynder at falde fra hinanden. Men der var det ikke der så stor en klump, det var på en ganske lille smule. Jeg tænkte, til det kar her, der kunne du godt være noget mere. Mm-hmm. Og hvor er ilden? Det er bare for at fremskynde processen? Eller? Nej, men jeg vil gerne have ild, vand, jord og luft. Som grundelementer, ikke? Ja, ja. Så den er også klar til, når vi skal... Ja. Og så kommer der nogle små kødskulpturer på et tidspunkt også, der er indefrosten i noget is, okay. Som også skal på. Er det noget, der kan spises bagefter? Nej, det vil jeg ikke anbefale. Men nu skal vi først have den her optøningsproces her med det her sat i gang, ikke? Og det skal lige til at begynde at ske før den næste punkt. Og så der skal den ligge på kølehjelm af en Ferrari, og så skal den smelte. Nej, men jeg vil tage et billede af den ovenfra, når den er færdig, når det hele er smeltet og hele forløbet er lavet, ikke? Men jeg kan ikke få den frossen ind, desværre. Det er ikke nok at være. Det var jo en gammel idé, som jeg tænkte, nu skulle jeg lige prøve den af og lave skulpturer i kød. En gang var den mere omfattende, der ville jeg have lidt større skulpturer, og så med et fryselement op i skulpturen. Den har jeg aldrig fået lavet. Jeg ved ikke, om man kan i praksis. Men det kunne have morret mig. Men altså, det er jo en fuldstændig arrogant forsøg på fra min side at sætte mig i vores herres sted og sige, nu prøver jeg at skabe liv i det her miljø her, og se, hvad der sker, når jeg sætter sådan nogle forskellige ting sammen. Kan jeg vide, om der kommer noget levende ud af det? Noget levende? Ja. Det kan jo godt ske. Det er jo selvfølgelig, fordi jeg har lyst til at lære noget af sådan et eksperiment, at jeg bliver ved. Fordi det er noget af det, der er med til at give mig glæden ved livet. Ikke mindre end det. Altså, fordi det er med til at give mig en forståelse af, hvad filen der foregår, eller, tror jeg. Det synes jeg i hvert fald. Sætter nogle spørgsmål i gang, og giver måske også i en... Nej, jeg skulle lige sige, at i et vist omfang giver nogle svar. Det kan jeg godt være i tvivl om det gør eller ikke gør. Men det sætter i hvert fald nogle relevante, for mig nogle relevante spørgsmål i gang, og sætter dem op og så videre. Folks reaktion er både ligegyldig og enormt vigtig. Altså, det er jo interessant at være i dialog med folk, som synes, det er, at der er noget ved det, som jeg laver, kan man sige. Altså, folk, der synes, at det er noget pjat og ligegyldigt, dem har jeg jo ikke nogen grund til at være i diskussion med eller i dialog med. Det kan jeg jo ikke lade sig gøre.
Hvis jeg flyver, så siger jeg, det er noget værd end dårligt. Jamen, så kan jeg jo godt sige, at det er rigtigt. Det er altså objektivt betragtet, så er det jo det er noget lort at spille tid. Det er det jo objektivt betragtet, men altså... Men for, for... Det er jeg ikke sikker på, jeg er enig i. Nej, men det... Jo, jo, men det må, den... Altså, man må jo gerne have den holdning. Men hvis der er nogen, der synes, at der er noget interessant i det, jeg laver, jamen så bliver jeg jo nysgerrig efter, hvad er det, der er interessant i det, jeg laver i grunden. Fordi det kan jeg jo hele tiden lære noget af. Så det lyder måske mærkeligt, men faktum er, at jeg bliver lykkelig af at sidde og kigge på sådan noget som det her. Og jeg får sådan en meditativ stemning. Jamen, jeg kan bedst sammenligne det med, når jeg ser moderne dans, altså ude på Bora Bora i Aarhus for eksempel. Det er fandme ikke særlig tit, jeg forstår, hvad det er, at de, hvad meningen med den historie, de danser, hvad den er. Det er lige meget, men jeg kan meditativt kan jeg gå ind i en oplevelse af, at jeg bare nyder at se bevægelserne. Hvorfor er vi her, og hvad fanden skal, hvad skal der ske, og hvor skal vi hen af, og sådan nogle ting. Som jeg spurgte min mor om lige før hun døde, det var sådan set, jeg tror næsten det var på dagen før hun døde, så er du bange for at dø, så sagde hun egentlig nej. Men sagde hun så, jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Vi ved ikke, hvor vi skal hen. Det kan man godt bruge i mange dele af sit liv, tror jeg, mens man lever. Vi ved ikke, hvor vi skal hen. Og jeg mener, kunsten har den kæmpe mulighed, at den kan dele sin... Man kan dele sin undren over, hvad filen liv det er for noget. Det kan man genskabe i kunsten. Hvad er meningen med livet? Og meningen med livet lige nu, det er, at jeg sidder her og kigger på et Carl og Weber. Indeholdende grus, is, og dermed også vand og jord og nogle andre ting. Og det er sket, mens vi har været her. Jeg startede med et tomt kar, og så har jeg planlagt nogle ting. Men det kan være meningen med livet at gøre det. Og sidde og kigge på det. Men det er det, kunsten kan. Den kan skabe, når den er bedst, så kan den skabe sammenhold mellem mennesker. I princippet så er tanken sådan, at det bliver mere og mere raffineret på en måde, det bliver tilført. Ikke? Altså, hvor vi har det helt basale med vand. Man er el i starten, og så vand, kan man sige, som drøber ned ovenfra, men også vand i de indfrosne ting, som så kommer, ikke også? Så jord og grus og ild og vand er tilført, og så blæster noget ind via vinden, som også gør noget ved billedet. Og så vil jeg gerne have, at det næste, der kommer ind, det er kød. Nogle kødskulpturer, som jeg har skåret. Som ligner måske nogle meget tidlige organismer. Og så på efterfølgende det, så kommer der nogle indfrosne figurer, som er sådan nogle lidt forkryblede menneskelignende figurer. Og så til sidst, så kommer der nogle huse. Nogle frosne huse. Jeg kan ikke være med at betragte mig selv som lidt en eksperimenterende vorherre. Hvad jeg tror, hvis vorherre i en eller anden form findes, så er vedkommende nødt til at være temmelig meget eksperimenterende for at få noget til at ske. Jeg tror, det er den vorherre, som jeg tror på, han sidder et eller andet sted, jeg ved ikke engang hvor, og tænker, hold da kæft, man, hvad har de gang i, de mennesker? Og nogle gange så er han skide misundelig. Bare det var mig, der var mennesker, anden, det kan han jo ikke blive. Hver gang der så er et menneske, der dør og kommer op i himlen og kommer til og møder vor Herre, så siger han, nå, hvordan var det så at være menneske? Fortæl. Jeg må simpelthen vide det. Har du haft det sjovt? Ikke? Ja. Det er meget min måde at udtrykke mig på, det er egentlig at tage fat i nogle meget konkrete ting, oplevelser fra mit eget liv, og så prøve på at gøre dem lidt mere generaliseret, ikke? Efter bedste evne. Og det er ikke altid med sådan, så det forhåbentlig kan have interesse for andre end mig selv. Men det skal det mindste have interesse for mig selv.
Det skal helst være sådan, når jeg kommer og ser dem næste gang, at så keder jeg mig ikke ved at se. Det er jo sådan en objektting, kan man sige. Ja, det virker, man objektgør den figur. Ting, som det nu er, det er menneske, eller hvad det så er. Så studerer man det igen. Ja. Ja. Vi har lyst til, jeg havde også lyst til at løfte, sådan at de kunne få lidt ilt. Ja. Ikke tænkt som fostre nødvendigvis, men som måske er det, måske er det i højere grad det, vi er i dag. Altså selvom vi er i den alder, vi er. Vi er måske ikke mere end uudviklet i en eller anden forstand, ikke? Altså, og i forlængelse af det kan man måske sige, når man, jeg ser i hvert fald os selv, altså mennesker mere og mere som dyr, som har en overordnet, noget, der ligger ovenover, som er noget menneskeligt af en eller anden slags, hvis vi vælger at bruge det, eller hvis vi vælger at holde fast i det, ikke? Men vi kan godt lade være. Ja. Ikke? Altså, vi kan være fandestyriske i virkeligheden. Ja. Selve figurerne, sådan som de også er udformet, er også, de er ikke smooth. Altså, de er ikke, jeg kunne sagtens have glatte de overflader meget mere, men jeg vil gerne have et udtryk, som er mere råt. For det første passer det bedre til min udtryksmåde, synes jeg, men for det andet synes jeg også, det er mere sandt. Og som med alt, hvad jeg laver, så er det et selvportræt. Det tænkte jeg faktisk, det var det første, jeg tænkte. Hvorfor fanden laver han så mange selvportrætter? Jamen, jeg kan ikke lave andet selvportrætter. Det er, der er en klod af menneskekroppe, og så noget, som jeg siger, er en ond, dæmon af en slags måske, ikke? Og så er der en, der forsøger at få styr på den dæmon. Det er den enkle historie, ikke? Altså, ja. Men den bliver helt klart. Ja. Men det er historien i den, og så har historien jo været os at udforme. Ja. Nej, det er du skal forestille dig en rulle med sådan ligesom sådan en lang spaghetti-tråd på, eller hvad man skal kalde det, ikke? Som kommer ud og kører ned, og så bliver det varmet op i kort øjeblik, og der bliver det så monteret på hvor det du skal være. Ikke? Men det er sådan en nylon, eller hvad? Nej, det er... Nu har jeg igen problemer med at finde det hul der. Jeg har et hul herovre. Der var et hul, der var et hul, og så skal du måtte andet være der, ja. Ja. Nej, det er sådan et plantefiberbaseret stof, som kaldes PLA. Ja, nu bruger du min joke. Det er en pasta for videre. Nej, det er altså ikke. Nej, det kan ikke spises i praksis. Og jeg tror, det ligger mere til det plastikagtige, end til det egentlig plantefiberagtige. Men det skulle efter sigende, som de påstår, der hvor jeg køber det, der er det nedbrydeligt. Ikke? I modsætning til mere plastiklignende ting. Ikke? Mm. Ja. Så. Kan I tåle en lille hemmelighed? Er det rigtigt? Ja. Jeg kom ind, jeg cyklede nok meget rundt ned i den skov her, og så var der sådan en buskads, som jeg så kom ind bagved, og der var der så sådan en lille skovsøagtig ting. Og af en eller anden grund, så tog jeg alt tøjet af. Yeah. Og så satte jeg mig ned. Ja, det gør man jo, ikke? Jo, det gjorde jeg i hvert fald. Når det er en syg, så gør man det. Ja. Så satte jeg mig ned der, og så forsøgte jeg at sige en lyd, som kunne være frø eller lignende agt eller andet. Ja. Og så samlede de sig alle sammen der i søen foran mig. No. Jeg tænkte, det var sgu... Jeg ved ikke, hvad det er. Og jeg har forsøgt at gøre det. Jeg har forsøgt at gøre det siden, dog uden at tage tøj i dag. Det er måske der fejlen ligger. Det ved jeg ikke. Fordi de kommer aldrig igen. Du er simpelthen frøvæsker. Jeg ved ikke. Ja. I den situation, der var jeg i hvert fald. Og det var ret imponerende. Det gjorde et stort indtryk, ja. Det er en genskabelse af den lille scene. Så det er også et selvportræt? Ja, det er det i høj grad. Ja. Det var da det.